Halløj, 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 halløj alle sammen. Som I kan se, så er jeg bevæget ud af mit køkken. Jeg skal have farvet noget papir. Og jeg kan godt lide den der kaffefarve. Så jeg har sådan en her, som jeg har fået billigt fra Netto af. Jeg tror, det var en 20 eller sådan noget. Men jeg har taget en lille brædpande. Og så hælder jeg bare noget kaffe ned i. Det skal være godt stærkt. Vi prøver lige her. Ej, vi tager lige lidt mere. Sådan der. Undskyld. Og så propper vi varmt vandet i. Sådan der. Jeg undskylder, at de bevæger sig lidt rigeligt, mit kamera, men jeg bliver nødt til at gå med det i hånden. Jeg skal lige have en kop mere med vand i her. Sådan der. Jeg skal nok prøve at gå forsigtigt. Jeg bliver bare lige nødt til at have noget mere vand i her, kunne jeg se. Det er en fed farve, ikke? Og så dufter her bare af kaffe hele dagen. Sådan der. Så skal der ikke mere vand i. Det, I skal sørge for, det er ovnen. Den står på varmeluft og 200 grader. Der er vist en, der ikke har været i sømne her. Jeg har også fundet lidt blade nede fra min have af. Det blev ikke til så mange, men det var også lige meget. Sådan der. Og så har vi den her. Kan se, jeg bliver nødt til at holde lidt fast på min telefon, i tilfælde af, at jeg tager den. Mine hænder gider jo ikke rigtigt. Nå, vi starter lige med at tage sådan en her. Der er skrammer. Og så sørger jeg for, at alle de her klumper der, de er ude. Og undskyld uden. Sådan der. Og når nu er vi bager dem ind i ovnen. Ja, det hedder det jo, når det er, man propper ind i ovnen. Så er det meget, meget vigtigt, at du ikke går fra det. Går du fra det, kan du godt risikere, at der går ild i det. Og så er det uheld, at det er ude. Og det er ikke særlig godt. Så pas på, kære venner, når det er, at I skal bage papir. Det er så vigtigt, at man passer på. Så er vi lige ved at bære ude alle de her. Sådan her. Det kan vi bare have ved siden af. Og så går vi over på den anden side her. Og kigger. Hvad har vi? Skal I se herovre. En kop kaffe, selvfølgelig. Og noget iced tea. Kaffe er vigtigt. Nå. Jeg har de her gamle noder. De er meget gamle og slidte. De er fra 1930. Jeg tænker lige, at jeg vil prøve at se, om jeg kan rive et par sider af her. Det kan godt være, at jeg skulle have gjort det til at starte med. Jeg lægger lige min telefon. Øjeblik. Der er ikke noget teknisk uheld. Jeg skal bare lige rive noget papir af her. Sådan der. Sådan. Jeg beklager. Så. Og så skal vi bare lige have det op i min kaffe her. Hvis den skal skilles ad. Og nu skal I lægge mærke til, at I skal ikke have hvid neglelak på, eller noget, der er gennemsigtigt, fordi jeres negle bliver altså meget, meget, rigtig meget farvet. Sådan der. Er det bare ned i her. Lige op og hænge 1, 2, 3, 4, 5 over. I bestemmer selvfølgelig selv, hvor meget I vil have over. Jeg gør det, at jeg lægger nogle stykker ned i bunden, og så lægger jeg nogle forskellige ting ind i. Vi kan også gøre det allerede nu, at vi kan lægge noget tyld ind.
Jeg har sådan noget gammelt tøl. Så vil vi også lige skulle prøve tak på det. Bare for sjov. Og hvorfor jeg gør det? Det er fordi, så kommer der sjove nuancer på det papir, man lægger ovenpå. Eller nedunder. Det er lidt svært kun med en hånd. Men sådan der. Og så putter vi bare lige noget almindeligt papir ind i her. Vi tager noget linjeret papir. Næsten med. Sådan der. Over i her. Oh, undskyld. Pas på, når I tager fat i papiret, at det ikke går i stykker. Fordi det er jo meget, meget sart nu, når det, der er kommet vand på. Og her der har jeg to stykker. 1, 2, 3, 4, 5. Så det kan vi bytte lige på den her led her. Bare for at få en anderledes ting. Sådan der. Det er lige så godt fladt, som vi overhovedet kan med det der tyld der. Vi tager lige to mere. Sådan der. Og igen, jeg undskylder mange gange for kameraet her, men jeg står med den i min venstre hånd her. Dufter bare allerede af kaffe. Men hvad? Jeg er stadig også i gang med min morgenkaffe. Jeg har været lidt længere om at vågne, synes jeg. Se, nu er det så, man skal passe på. Fordi nu kan man godt ødelægge det her, kan I se det? Ja. Både lagt her og her. Fordi I har reddet for hårdt i det. Sådan der. Vi prøver lige at lægge et blad i. Vi gør den lige våd først. Så mit blad, det er forberedt. Sådan der. Og det lægger vi bare her. Det er midt i brædpanden. Så tager vi. Ikke det her, det har vi jo farvet en gang. Så har jeg nu sådan nogle rester af noget papir her. For når det er, jeg har lavet nogle indfarvninger. Åh, røg der kaffet over det hele her. Skibhyt. Og så lægger jeg så den anden vej. Sådan der. Åh. Sådan der. Og så tager vi de to blade mere her. Og sådan en lang dutlidut. Jeg har også vandet i min have. Sådan der. Sådan her. Så er det bare lagt på. Og skulle vi lige lægge et enkelt papir ovenpå. Så folder jeg lige dem her. Folder jeg lige et par stykker lægger ovenpå. Men pas på med ikke at proppe for meget i, fordi så tager det alt for lang tid at tørre. Og det gider vi ikke. Sådan der. Og så kommer der kaffe ud over det hele. Godt, man har sort tøj på. Sådan der. Undskyld. Jeg tager så lige bare et viskestykke, jeg lige kan tørre fingrene af her. Og så åbner vi ovnen her. Putter den ind i midten. Sådan der. Og så cirka 3 minutter. Der er kommet kaffe ud over det hele her, kan jeg se her. Cirka 3 minutter. Og den er 1 over. Så kan vi lige... Jeg har også nogle her
De bliver bare lidt store, synes jeg. Så man måske kunne lave lidt sjov med et stykke papir eller noget imellem. Så lige en brædpande mere. Det kan vi lige så godt. Og det er min kaffebrædpande. Det er den, jeg plejer at bruge. Nå, vi tager lige noget papir her. Der er lige kun én her. Nu skal man være ekstra meget forsigtig. Og det lægger vi her. Helt ud af siden. Hvis det kan lade sig gøre. Det er ikke altid, det kan. Sådan der. Og det har glattet lidt ud. Sådan der. Og så tager vi bare sin og lægger ovenpå. Og sådan der. Der popper ikke noget på. Så tager jeg det papir og fælder sammen. Så tager vi lige med et par stykker her. Sådan der. Se. Papir skal de have et minut mere. Sådan der. Sådan der. Og så putter vi et stykke hen over her. Og en til. Sådan der. Og så over hjertet. Sådan der. Og så tager man bare lige en kop her. Og lige drypper henover. Sådan der. Jeg prøver bare lige at trykke lidt ned og trykke hen. Og sådan, så det bare ligger helt tilfældigt. Sådan der. Jeg tager fingre. Så fjerner vi lige den her herover. Så nu skal vi lige have den anden ud. Og det er ovenikøbet for 1 minut for meget, kan jeg se. Men det gør ikke noget. Skip pyt. Se, så sætter brunt ud her. Så sætter vi lige den anden ind imens. Sådan der. Jeg sætter den her ned i siden. Vi kan se, om vi kan få det vendt om her. Uden at brænde mig eller noget som helst. Jeg bare lige bytte op på de her to her. Så er der den der. Bare sådan, så vi har resten her og kan lægge papiret over på. Sådan der. Så har vi papiret her. Så er det stadig vådt indenunder, kan I se det? Men det gør ikke noget. Så har du fået aftegning af det ene blad der. Og bladene, dem gemmer vi selvfølgelig. Den gav ikke så meget. Der er et hår, der sidder og generer. Kan du ikke det? Åh, undskyld. Nå, så fik I lige lov at se mit loft. Undskyld. Nå, så ved jeg, at jeg kan gøre det, når jeg sidder og optager. Lige vente om og lige sige hej. Nå, der kom ikke meget af bladet her på den her. Lad os håbe, at det kommer her. Det tror jeg desværre ikke. Jeg tror, der har været for meget papir i. Det skal man også passe på med. Kan I høre? Der er sat sig lidt fast. Sådan der.
sådan der. Jeg skal se, om jeg kan få den her op uden at brænde fingrene. Den er stadig våd. Nej. Hold op. Den sidder sgu fast hernede. En brædepande er rimelig varm, skal jeg lige så sige. Så. Så kan de lige få lov til at lufttørre her. Sætter vi lige en mere over, og så må I selv prøve. Sådan der. Nu laver jeg ikke så meget lag den her gang. Vi skal være sikre på, at det tørrer. Sådan der. Jeg vil den her ovenpå. Der kommer nogle af mine fingre her. Lige hælder lidt vand på. Eller lidt kaffe hedder det. Sådan der. Vi tager lige en side mere. Sådan der. Og brædepanden er stadig varm, skal jeg lige hilse at se. Sådan der. Og hvad tager vi så? Hvad tager vi så? Hvad tager vi så? Skulle vi prøve at farve nogle noget bånd her? I kan vel godt se, hvad det er. Det er seam binding. Sådan der. Ja, de skal prøve lidt, ikke? Og så har vi lidt blonder her, vi også lige kan putte på. Ned i kaffen. Det er der allerede fået farve. Og bare overlæg her. Og den næste her. Sådan der. Og så er vi ellers klar til at lave en junk journal. Jeg skal lige have noget papir henover. Vi tager lige og lægger en der. Og lægger en her. Sådan, og de beskytter vores ting her. Og så putter vi kaffe henover. Ja, der er kaffe ude over det hele, når jeg har været her i køkkenet. Sådan der. Så. Jeg vil lige have trykket lidt ned på det her. Vi skal lige have rykket den her. Fordi vi skal have den anden op nu, kan jeg se. Sådan der. Og den var her. Vi kan se, om det er blevet bedre. Undskyld lampen. Det er godt nok også meget væske i den her. Det er den, vi skal til at sætte ind nu. Sådan der. Så. Så er det næste lag sådan her ud. Det der prøvede vi ikke ret meget på. Men det er nogle fede aftegninger, vi har fået her. Okay, det er meget varmt det her. Se, det har fået nogle sjove kanter, fordi man kruller det sammen. Super fedt. Sådan der. Høj, den er varm. Ups. Så er det lidt våd, kan jeg se. Men pyt, pyt. Skidt pyt med det. Det tørrer alt sammen. Jeg skal ikke skille den ad. Det er også lige meget.
hjertet har også fået en lille smule. Jeg synes ikke, at de, altså man kan godt lige ane, at der har ligget noget her, kan I se det? Men om det ligefrem er hjertet, det synes jeg ikke rigtigt, man kan se. Ja. Nå. Jamen, det var det for nu. Som I kan se, så har jeg masser af arbejde foran mig. Så vi ses, og pas på jer selv. Husk nu, hvis I ikke følger mig, så hernede under. Dyt, dyt, dyt. Eller så er det herovre. Dyt, dyt, dyt. Der skal I trykke på den, der hedder abonner. Og gør I det, så er I så en del af vennerne. Og det er jo dejligt. Jo flere vi er, jo flere, eller jo bedre bliver det, så jo mere inspiration kan vi alle sammen få jo. Og hvis du så også trykker på klokken med siden af, så kan du vælge, om du vil have en besked hver eneste gang, at jeg filmer, eller kun en gang imellem, eller slet ikke. Det kan man helt selv om. Det er heldigvis så fedt, at det er sådan nu. Men rigtig god fornøjelse, og jeg glæder mig til at se, hvad I har lavet. Hej hej!